Hej, jeg hedder Christian, og jeg arbejder herinde i Go Cruise. Lige nu får vi rigtig mange forespørgsler omkring sommeren og sommerferie i 2015, og jeg har samlet en lille liste med nogle af vores allerbedste krydstogter her til sommer. I dag der vil jeg særligt lige snakke om et krydstogt, som er et af mine absolut favoritkrydstogter, som vi har lavet, hvor der både der er fly med. Det er en helt fantastisk sejlrute, og det er et fantastisk skib, og ikke mindst så er det faktisk et fantastisk godt tilbud, som vi har lige nu. Vi har 4 afgange, som vi har til en særpris. Vi har en afgang den 25. maj, den 13. juli, og den 31. august og den 13. oktober. Og det er med Norwegian Breakaway fra Barcelona, som sejler efter min mening nok den bedste, eller en af de bedste sejlruter, der er den her sommer i Middelhavet. Den sejler nemlig fra Barcelona, så sejler den til Cannes, og så har man, som er Sydfrankrig, eller måske nok det bedste af hele Sydfrankrig, så har man 2 dage i Livorno, som jo er sådan lidt porten til Toscana, hvor man faktisk har fra havnen i Livorno til Pisa, er der 22 km fra havnen i Livorno til Lucca, som mange kender, som er en favorit i Toscana. Der er kun 51 km, og fra havnen i Livorno til for eksempel Firenze, som også er en klassiker i Toscana, der er 93 km. Man har 2 hele dage der, og det vil sige, at man kommer tidligt om morgenen, en hel dag, og så har man stort set hele den næste dag, hvor den først sejler om aftenen. Så det vil sige, at du har faktisk rigtig meget tid til at udforske hele Toscana, og selvfølgelig også bare Livorno, og selvfølgelig være på skibet. Efter de her 2 dage i Livorno, sejler den til Rom, hvilket jo er det er ikke en dårlig destination, slet ikke. Så har man Napoli, som også er en fantastisk stop i Italien. Så har man Sardinien, som også er en fantastisk stop i Middelhavet. Og efter Sardinien, så har man Ibiza, som også er en lille spansk perle. Det er en meget fed måde at opleve Ibiza på. Så har man Palma de Mallorca, det er jo danskernes favoritrejsemål gennem de sidste rigtig mange år i Middelhavet. Også et fantastisk stop. Og så til sidst er man tilbage i Barcelona. Så det er derfor, vi har valgt at vælge den her. Det er en, vi selv vil med glæde tage på i hvert fald. Mange spørger, hvad er det hvad er så fedt ved for eksempel Norwegian Breakaway? Jeg har selv sejlet med skibet rigtig mange gange, og hvis jeg skal komme med nogle af mine absolut favoritter, så er det Waterfront, som er på dæk 8. Det her med, hvor man har caféer, restauranter, barer, ligger simpelthen ude på dækket, hvor man bruger dækket som sådan en udsigtspost. Man kan spise der, man kan se kysterne, man kan se indsejlingerne, man kan se afsejlingerne, og man bruger aktivt det dæk udenfor. Det synes jeg er mega fedt ved Norwegian Breakaway. Et andet favoritsted i hvert fald på Norwegian Breakaway, hvis jeg skulle sige det er også op på dæk 16, mener jeg, der er allerbagerst. Der ligger det, der hedder H2 Spice, som er sådan et voksenområde, hvor børn faktisk er forbudt. Der kan man ligge og læse en bog, tage en kold drinks, og man kan også bare hygge sig, og bruge det som en af de der sail away steder. Det er i hvert fald en af mine absolut favoritter. Udover at vi har sikret os de her gode priser på krydstogtet og flyet, fordi det her det er jo en pakke, hvor det hele er med, så har vi faktisk købt dem ind dengang. Det var free at sea, så det vil sige, man betaler kun lige nu for free at sea, og man får faktisk alle fordelene, det vil sige den store drikkepakke. Faktisk så får man en opgraderet drikkepakke, nemlig More at Sea drikkepakken, som er opgraderet fra dengang det var free at sea pakker. Man har wifi, man har besøg specialrestauranter og det her udflugtskredit med, og man betaler faktisk kun 1870 kroner, hvor hvis du købte den nu på normale vilkår, så vil More at Sea, som de her pakker nu hedder, de vil koste 2617. Så det vil sige, lige nu sparer man faktisk også, udover at man får alle 4 pakker i opgraderingen, så sparer man faktisk også 747 kroner på opgraderingen, som i forvejen er et virkelig godt køb. Og det får man altså kun her hos Go Cruise. En anden fed ting, som jeg vil fremhæve, er helt sikkert også, at når man sejler med Norwegian Breakaway, det her med free at sea, og det her med, at man ikke har spisetider. Altså man har ikke nogen tider, du skal ikke passe en tid om aftenen. Du har faktisk 6 restauranter. Vi skriver 5, fordi Taste og Savor, det er den samme menu, og de ligger lige overfor hinanden. Men man har faktisk Ocean's Bar Grill, den American Diner,
man har Garden Café, som er den store buffetrestaurant, så har man Savor og Taste, som ligger lige over for hinanden på dæk 6, og så har man The Manhattan Room om aftenen, hvor man kan komme og gå, som man har lyst. Vil man spise den ene aften klokken 6, kom klokken 6. Vil man hellere spise halv 8 den anden aften, jamen, så kom halv 8 den anden aften. Det finder man bare ud af ombord. Det synes jeg også er en af fordelene ved Norwegian, og især Norwegian Breakaway. Som sagt, er der nogle spørgsmål? Jeg sidder herinde. Ring til mig. Giv mig et kald, hvis der er det mindste. Jeg har selv sejlet med Breakaway rigtig mange gange. Jeg kan på det varmeste anbefale den. Og den her sejlrute her, den er altså ja. Det er en fed ting. Det er i hvert fald noget, hvad man vil kunne glæde sig til. Det er et begrænset tilbud. Vi har kun de pladser, der er nu. På nogle af turene er der de udvendige kahytter, de er udsolgt, men indvendige og balkonkahytter er stadig ledige. Og så har vi gjort os umage, fordi at på dem her, hvis man vælger de indvendige, det er dem der hedder IB, de ligger altid rigtig godt på dæk 10 og dæk 11. Og tager man balkonhytterne, så har vi taget dem, der hedder dem der ligger på dæk 12, 13 og 14, det vil sige kun fantastisk gode balkonkahytter. Så det vil sige, at du skal ikke være nervøs for at tage nogen med begrænset udsigt eller noget. Og den kategori, vi har købt ind, det er den, der hedder BA, og den ligger helt fantastisk alle sammen. Så kig på det. Er der nogle spørgsmål? Ring til mig. Jeg har skrevet ovenover her. Nogle af tilbudene ligger lige nede under. Men ring til os og giv os et kald, hvis der er noget, så sidder jeg i hvert fald klar til at hjælpe. Men den her tur til sommerferien 2025, det er noget særligt. Kig på det, og er der noget, ja, så som sagt, ring til mig. Tak fordi du kigger med.